En ny dag. Nye muligheder. Tid til at lege, lære og le. I dag og i morgen. Vi passer på med et smil. Se dig i spejlet. Livet ligger foran dig. Altid fuld af forandring. Men øjeblikket er dit. Husk at bruge det. Vi passer på fremtiden. Morgen er noget særligt. Side om side. Tæt på den, du holder af. Ups! Vi passer på med kreativitet. Tid til at gå. Så meget vi skal nå. Store og små. Vi må hjælpe sad. Sammen er vi bedre. Vi passer på med ekspertise. Dag bliver til aften. De små øjeblikke. De store overraskelser. Lille bliver til stor. Det hele hænger sammen. Du er lige der, hvor du skal være. Vi passer på det, der er vigtigt. Gum, vi passer på dig.